Så Jannik, han lod mig overtage regningen nede på Magis. Så derfor lod han mig så vælge et eller andet, han skulle spise. Så det bliver chili à la Thomas. Det er så sådan en her. Med chilisauce ovenpå. Og dyppet i knust chili. Så den ser sådan her ud, når den er færdig. Er du klar? Nej. Det er jeg ikke. Men jeg skal også hjem på et tidspunkt, jo. Nej. Jeg synes godt, folk kunne få at vide, så hvor mange penge det er, den række står på. Det er hele 125 kroner, du skylder. Hold da kæft, er lige fast i et eller andet i går. Hvor siger du herop til, eller hvad? Bare det hele. Jeg kan sgu ikke æde det stille. Ja, okay, ikke stille. Men ellers. Okay. Okay, altså mindst er der ikke så meget på bagsiden. Okay. Okay. Seriøst, mand. Jeg kan ikke spise popcorn, uden det gør ondt. Nej, men jeg ligger syg 4 dage. Åh, du er ikke på varmen. Okay. Gør det sådan noget? Altså, det ender med, at folk ikke gider at se videoen, fordi det tager så lang tid. Okay. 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 Jeg kan bare ikke. Fuck! Okay. Er stærkt. Yeah.
tænder. Ej, sviger. Jeg kan mærke, at jeg havde i mavesækken nu. Jeg sidder med mine tænder. Jeg må sige, det er den bedste handel, jeg har lavet længe. Djævelskab, det her! Nå, vi må nok heller lade dig lide i fred.